إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله والصفوة من أنبياء بلغوا الرسالة وأدى الأمانة ونصر الأمة وجاهد في الله حق جهاد حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، إن لله وإنا إليه راجعون. Fra Allah er vi kommet, og til Allah skal vi vende tilbage. I går lå jeg hjemme på min sofa, næsten ved at falde i søvn, da jeg fik en opringning. I den anden ende af røret var en person, som fortalte mig, at en ung mand, som jeg har kendt siden han var en lille dreng, var død. Må Allahs tilfredshed og barmhjertighed være over ham. Og må Allah subhanahu wa ta'ala give sabr og udholdenhed og styrke til hans familie. Det er klart, at når vi hører, at folk vi kender dør, så rammer det os som et chok. Værst og hårdest er det for dem, der mister deres kære og deres nærmeste. Hvis man ikke har prøvet at miste et barn, hvis man ikke har prøvet at miste en bror eller en søster, hvis man ikke har prøvet at miste en forælder, så ved man ikke, hvad det er for en test og hvad det er for en prøve, at man bliver sat i. Så derfor laver vi ikke kun dua for dem, der dør, men vi laver dua for deres efterladte. Vi beder Allah om at rodfæste deres hjerter i iman. Vi beder Allah subhanahu wa ta'ala om at give dem sabr og styrke, indtil de med Allahs vilje bliver forenet med deres kære igen i Jannah. Vi glemmer nogle gange, at det her liv, denne her dunya, ikke er andet end bedragerisk nydelse. Vi glemmer nogle gange, at det her liv ikke er andet end en kort rejse. En rejse, der fører os videre til vores endelige destination. De fleste af jer har prøvet at støde ind i folk, I kender i lufthavnen. Man hilser, man udveksler nogle ord, og så tager man videre. Nogle gange så finder man ud af, at man skal med samme fly. Andre gange finder man ud af, at man skal hver sin vej. Vi skal alle sammen dø. Jeg skal dø. I skal dø. Men selv mens jeg siger de her ord, så er der en falsk tryghed inden i mig, som siger til mig, der er lang tid til du skal dø. Det her, det er overlevelsesinstinktet. Det er det instinkt, som vi alle sammen har. Det er det instinkt, der gør, at selvom jeg kan fortælle jer, at der er en stor sandsynlighed for, at alle dem, der sidder i denne her masjid, ikke vil overleve indtil næste Jum'ah. Vi kan alle sammen forstå den her tanke, men alligevel er der noget i os, der fortæller os, mens vi kigger rundt, at hvis der er nogen, der skulle forsvinde, så er det nogle af de andre. Det er ikke os selv. Det her, det er overlevelsesinstinktet. Allah subhanahu wa ta'ala siger, وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ. Søg hjælp i sabr og salat. Og det her er visselig en stor ting. Det er en svær ting, undtagen for dem, som frygter Allah. Så fortsætter verset og siger, الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُوا رَبِّهِمْ وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ راجعون. Dem, som har dhan, hvem er de her, som frygter Allah? Det er dem, som har dhan om, at de vil møde Allah, og at de vil vende tilbage til ham. Nu, dhan på arabisk betyder tvivl, men det kan også bruges, når man vil indikere absoluthed. Ligesom i verset, vi kender i Surat al-Haqq, hvor Allah subhanahu wa ta'ala siger om dem, der vil modtage bogen i deres højre hånd, Inni dhanantu anni mulaqin hisabiya. Jeg havde dhan her absolut sikkerhed om, at jeg vil møde mit regnskab. Men hvad så med denne her ayah i Surat al-Baqarah? Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Dhan her
Er det også absoluthed? Nogle ulema siger nej, det er tvivl. Men hvordan kan det være tvivl? Det er kufr at tvivle på, at man vil møde Allah, at man vil vende tilbage til Allah. Så hvad er det for en tvivl? Det er en tvivl om, hvorvidt det sker nu. De her folk, der frygter Allah, er i en tilstand af tvivl om, det er nu, de skal vende tilbage til deres herre. Når de rejser sig og laver salat, så tænker de, måske er det den sidste salat. Jeg skal møde Allah om lidt. Derfor skælver de. Deres hjerter skælver, når Allah subhanahu wa ta'ala bliver ihukommet iblandt dem. Jeg indleder, som jeg gør i dag, fordi jeg ønsker, at vi alle sammen, hvis blot for en stund, skal se klart. Det her liv er ikke, hvad I gør det til. Allah subhanahu wa ta'ala siger, قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. قد أفلح من تزكى. Den succesfulde er den, som renser sig selv. Tazakka betyder renser. Han renser sig selv for alle uislamiske idéer. Han renser sig selv for alt uislamisk adfærd. Han renser sig selv for alle uislamiske opfattelser. Han renser sig selv for alle uislamiske standpunkter. Han renser sig selv for alle uislamiske tilbøjeligheder. Har jeg lyst til at være gangster? Har jeg lyst til at være hardcore kapitalist? Akhi, rens dig selv. Hvad gør man, når man har vand, der er beskidt? Hvad gør man, når man har vand, der er snavset og fyldt med bakterier? Man filtrerer det. Man lægger et filter, der kan rense vandet, så vandet bliver drikkeligt. Har man gjort det, så har man lavet taskier på vandet. Uden et filter, så bliver man syg, hvis man drikker beskidt vand. Fordi man drikker og indtager bakterier, der skader en, såkaldte patogene bakterier. Muslimen har brug for et filter. Men her snakker vi ikke om et filter, der beskytter mod bakterier. Vi snakker om et filter, der beskytter mod kufr. Man kan ikke undgå som muslim at møde kufr. Når man bevæger sig rundt i et samfund, der er baseret, der er etableret, der bygger på kufr, så kan man ikke undgå kufr. Det er umuligt. Vid, at når I sender jeres børn ud i samfundet, når I sender dem i skoler, når I sender dem i institutioner, når I sender dem på gymnasier, de vil møde kufr. De kommer til at stå ansigt til ansigt med kufr. I kan ikke undgå kufr. I tænder fjernsynet. Værsgo kufr. Man kan ikke undgå kufr. Så spørgsmålet er, hvordan beskytter man sig selv mod den her kufr? Hvordan renser man sig selv fra denne her kufr? Muslimen har brug for et filter. Hvad er det for et filter? Hvordan beskytter man sig? وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى. Og huskede sin Rabbs navn og lavede salat. Han har opnået succes, ham som renser sig selv. Huskede sin Rabbs navn og lavede salat. Filteret, mine kære brødre, ligger i det her. Dhakara. Han husker sin herre. At man hele tiden sørger for, at islam er frisk i ens sind. Hver gang man møder en tanke, så bedømmer man den her tanke ud fra islam. Hver gang man skal handle, så handler man i overensstemmelse med islam. Hver gang man skal træffe et valg, så baserer man det her valg på islam. Man husker hele tiden Allah subhanahu wa ta'ala. Så filteret er Quran og Sunnah. Kommer noget fra Quran, så accepterer vi det. Kommer noget fra vestlig kultur, så afviser vi det. Men amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, siger profeten sallallahu alaihi wasallam. Den, der udfører en handling, der ikke er baseret på vores ordre, den er forkastet. وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى. Han ihukommer og husker sin herres navn, og så laver han salat. Så hver gang han huskede sin herres navn, hvad gør han? Han bukker sig, han underkaster sig, han laver salat. Er det muligt, at man kan huske sin Rabbs navn, og så stadig lave haram? Er det muligt, at man husker sin Rabbs navn, mens man lyver? At man husker sin Rabbs navn, mens man kalder til sekularisme, siger, at Allah ikke skal blande sig i alle livets affærer? At man husker sin Rabbs navn, og efterfølgende er tavs over for munkar?
At man husker sin Rabbs navn, mens man svigter sine brødre og søstre rundt omkring i verden. Det er muligt, men det er ikke tazkiya. Det er ikke at rense sig selv. At rense sig selv betyder, at man husker sin Rabbs navn, og at man underkaster sig. Hvordan kan det være, at der er folk, der ved det her, men alligevel ikke gør noget ved det? Hvordan kan det være, at der findes folk, der kender islam, men de vil ikke praktisere islam? Når vi læser de her vers, så tænker vi, det mest naturlige er, at man følger islam. Den naturlige adfærd er, at man gør det, som er rigtigt. Det mest rationelle er, at mennesket følger sin skaber og sin Rabbs ordre. Det mest naturlige er, at vi søger Allahs tilfredshed frem for menneskers tilfredshed. At vi håber på og stræber efter at komme i Jannah, mens vi frygter Allahs straf. Det eneste naturlige, det eneste rigtige, er at tilbyde Allah. Men alligevel ser vi i dag mennesker, og jeg snakker ikke kun om ikke-muslimer, men også muslimer, som ikke vil handle, som islam dikterer. Hvorfor? De vil ikke forholde sig. De vil ikke bruge tid på islam. De vil ikke arbejde for islam. Hvorfor? Bal tu'thiruna al-hayat ad-dunya. Det er det, Allah siger. I foretrækker sandelig det jordiske liv. I foretrækker sandelig det nære liv. Dunya betyder to ting. Nær, det der er nær, det der er tæt på, og det der er lavt. Så Allah fortæller, at vi foretrækker det nære liv. Det lave liv. Her giver Allah svaret på, hvorfor mange vender sig bort fra islam. Fordi folk foretrækker det, som er nært. En person er på arbejde. Lige pludselig ser han en kæmpe sum penge foran sig. Han får lyst til at tage den her sum af penge. Hvorfor? Den er håndgribelig. Den er nær. Han kan se pengene. Han kan røre ved pengene. Han kan begynde at forestille sig, hvad han kan bruge pengene på. Han kan også lade være. Han kan lade være, han kan få Jannah i stedet. Men Jannah er ikke til at smage på. Jannah er ikke til at røre på. Jannah kan han ikke høre eller se. Det er ikke nært. Det her er et eksempel på, hvordan vi foretrækker det nære, det lave, det som er lige præcis foran os. Fristelsen ligger altså her. Jeg kan vælge at få en gavn lige nu og her. Jeg kan stjæle penge. Jeg kan lyve. Jeg kan snyde. Jeg kan have kæresteforhold til kvinder. Jeg kan drikke khammer, eller jeg kan tage narkotika, så jeg kan få et hurtigt kick eller et hurtigt rush, som de siger. Jeg kan svigte mine brødre og søstre, som arbejder for islam, mens jeg selv har alt for travlt, fordi jeg skal arbejde for dunya. Det er ting, jeg kan gøre lige nu og her. Og Allah fortæller os, at størstedelen af folk foretrækker de her ting. De vælger denne her dunya. De vælger de her fristelser. Mere end folk foretrækker akhirah. Hvorfor? Fordi det er nært. Det er foran dig. Men hvad er det, folk glemmer? De glemmer at tænke på, hvad der er bedst. وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى, siger Allah subhanahu wa ta'ala. Akhirah, det næste liv, er bedre og mere langvarigt. Allah giver to kvaliteter her ved akhirah. Det er bedre, og det er mere langvarigt. Det varer i længere tid. De her ting gør akhirah bedre. Abqa betyder vedvarende, permanent, uophørligt, evigt fortsættende. Ikke 100 år, ikke 200 år, ikke 1000 år, ikke 100.000 år, ikke 1 million år. Evig. Allah ved godt, at de fleste mennesker vælger dunya. Det er derfor, han siger, bal tu'thiruna al-hayat ad-dunya. I foretrækker dunya. I foretrækker det her jordiske liv. Det her nære, lave liv. Men så fortæller Allah sin ting. Tænk jer om. Tænk jer grundigt om, når I skal træffe jeres valg. Den her dunya er nær, og du kan realisere en hurtig nydelse i den. Men tænk over det. Akhirah er khayrun. Akhirah er bedre. Den er abqa. Den er evig. Den er mere langvarig. Nydelsen i denne her dunya, den slutter med det samme. Lige så snart man har udført en handling, så forsvinder nydelsen. Sådan er dunya. Nydelsen var et lille øjeblik, og så er det slut. En bror ringer, Akhi, kom, jeg har fundet den vildeste restaurant, du skal med ud og spise, det er den bedste mad, det er steak, og de griller den, og det ene og det andet. Du bygger forventningerne op, du tager dig over, du spiser, det smager godt. Og lige pludselig har du spist for meget. Nydelsen er væk. Du begynder at få det dårligt. Du får ondt i maven. Du er fyldt herop til. Sådan er nydelse i dunya. Sådan er det også for dem, der begår haram.
Jeg elsker at være beruset. Jeg bliver nødt til at få min alkohol. Han drikker og opnår en tilstand af ros. Men lige så snart den her ros forsvinder, så kommer tømmermænd. Så kommer smerte. Så kommer irritation. Så kommer ubehag. Sådan er nydelse i denne her dunya. Ligesom Allah subhanahu wa ta'ala har fortalt os i Koran. Mata'un qalilun, thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. En kortvarig nydelse, og derefter er deres destination Jahannam. Og det er den værste destination. Sådan er det med nydelser i dunya. Så Allah subhanahu wa ta'ala giver os et valg. Du kan vælge det her usle liv, denne her dunya, hvor nydelsen forsvinder med det samme. Du kan tage på diskotek, du kan handle med renter, du kan handle med alkohol, du kan lave zina, men bare husk, at den her nydelse forsvinder med det samme som et lyn fra en klar himmel. Ved det sekund, du er færdig med din haram-handling, så er nydelsen slut, og det der tilbage er, hvad du har optjent af synd, der venter på dig i akhirah. Men der findes også en nydelse, som aldrig ophører. En nydelse, som aldrig stopper. En nydelse, som fortsætter og fortsætter og bliver stærkere og stærkere, mens den tager til i styrke. Sådan er akhirah indrettet. Jannas beboere stopper aldrig med at nyde. Den person, der husker sin Rabb, den rationelle person, den oplyste person, han vil huske, at akhirah er bedre end dunya. Så han vælger akhirah frem for dunya. De folk, der vælger denne her dunya på bekostning af akhirah, de mister alt. Vid det her, mine kære brødre. Når I kigger på dem, lad være med at tro, at de har vundet denne her dunya. Du finder dem ulykkelige i dunya. Deres liv er ulykkeligt, som Allah siger, ma'ishatan danka. Et liv i elendighed, ulykkelighed. Så bare fordi, at der er folk, som foretrækker det her liv, så betyder det ikke, at de får det. De taber det, og de taber det næste. Så Allah subhanahu wa ta'ala fortæller os, have fokus. Inna hada la fi suhufil ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Det her er, hvad der var i de tidlige skrifter, Ibrahim og Musas skrifter. Allah subhanahu wa ta'ala fortæller os, det her er sådan, det altid har været. Det her er sådan, det altid vil være. Der er ikke noget nyt i det her. Sådan har Allah subhanahu wa ta'ala skabt den her verden, som vi lever i. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو غفور رحيم. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Mine kære brødre, vi befinder os i Sha'ban måned. Snart er Ramadan. Det betyder, at vi lige er trådt ud af Rajab måned. Rajab måned er den måned, hvor khilafa blev nedlagt. Nedlæggelsen af khilafa er ikke et spørgsmål om blot nedlæggelsen af et politisk system. Stil jer selv spørgsmålet. Hvorfor er det ukendt for så mange iblandt jer, at det var i Rajab måned, at khilafa blev nedlagt? Lad mig fortælle jer hvorfor. For det første, hvor mange iblandt jer vidste, at sidste måned var det Rajab måned? Hvor mange iblandt os, og lad os være ærlige over for os selv, kender den islamiske kalender? Kender navnene på månederne i den islamiske kalender? Alle sammen ved, at vi i maj, efter maj kommer juni, juli, august, september, oktober, november, december, januar. Men hijri-kalender, hvad er hijri-kalender for noget? Er det en kalender, der startede, da Muhammad sallallahu alaihi wasallam blev født, ligesom de kristne påstår, at deres kalender startede, da Isa blev født? Nej, det er det ikke. Er det en kalender, der startede ved den første åbenbaring, der kom til vores noble sendebud Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq? Nej, det er det heller ikke. Eller er det en kalender, som startede fra den dag, hvor den islamiske stat blev grundlagt af selveste sendebud Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Den dag, hvor hijra fra Dar al-Kufr til Dar al-Islam fandt sted. En begivenhed så vigtig, så central, så afgørende, at jeres kalender startede der. Muslimerne lige siden har talt ned fra den dag af. Indtil for 95 år siden, hvor khilafa brutalt og nådesløst blev nedlagt. Hvor vi mistede al form for lederskab. Hvor vi gik fra at være nogen, der ledte med sandheden, til at være nogen, der blev ledt af falskheden.
Og i dag, fredag den 6. Shaban 1437 efter Hijri, er det ikke kun vores egen kalender, vi ikke kender, men det er vores egen historie. Det er vores egen storhed. Det er vores egen værdi. Det er vores egen opgave og ansvar. Skal du snakke om khilafa igen, Maula? Selvfølgelig skal jeg snakke om khilafa igen. Selvfølgelig skal jeg snakke om khilafa igen, når I spangulerer rundt, som om alt er normalt. Som om khilafa ikke er jeres ansvar og forpligtelse. Når nogen iblandt os stadig tror, at khilafa er noget, som falder ned fra himlen. At khilafa er historie. Selvfølgelig skal jeg snakke om khilafa. Når nogen iblandt jer stadig kan finde på at sige, at khilafa vender tilbage, når Allah ønsker det. Som om det er en sag, I ikke har noget at sige. Som om det er en sag, I ikke kan arbejde for. Som om det ikke er en wajib fra Allah subhanahu wa ta'ala. Hvad er det for en mentalitet? Hvad er det for en mentalitet, der siger om en wajib, at det kan vi arbejde for, når tiden er moden til det? Er det Anbiyas mentalitet? Er det sådan profeterne var, når de fik ordre af Allah? Ibrahim alaihi salam, som omskar sig selv, da han var 80 år med en økse. Og da han blev spurgt til det, så var det fordi, han ikke gad at udskyde Allahs ordre. Er ikke engang kommet nogen forklaring om redskaber eller noget som helst. Øjeblikkelig implementering. Det er ikke Anbiyas mentalitet, at wajib er noget, vi udskyder til tiden er moden for det. Er det sahabas mentalitet så? Er det dem, der har lært os at sige, tiden er ikke parat til det endnu? Da profeten alaihi salatu wassalam døde, så udpegede de en khalif, før de begravede jeres elskede og noble sendebud. Allah. Var det fordi sahaba ikke elskede jeres beærede og noble sendebud? Sahaba, den bedste generation. Bilal radiyallahu anhu, som ikke kunne lave adhan efter profeten var død, fordi han begyndte at græde. Bilal radiyallahu anhu, som ikke gad leve i Medina, fordi alt hvad han så mindede ham om hans elskede og beærede sendebud sallallahu alaihi wasallam. Bilal, som da Umar sagde til ham, ja Bilal, rejs dig og lav adhan for herren i Sham. Da han lavede adhan, og han kom til Ashhadu anna Muhammad Rasulullah, så begyndte han at græde. Han begyndte at græde, og hele Shams herre græd med ham. Hele Shams herre græd med ham. Selv Umar radiyallahu anhu græd. Hvorfor? Fordi de elskede jeres noble sendebud. Som da Bilal lå på sit dødsleje. Og hans familie sagde, åh smerte. Og han sagde, åh glæde. Jeg skal møde dem, jeg elsker. Muhammad wa hizbuhu. Muhammad og hans parti. Muhammad og hans sahaba. De her folk elskede de ikke profeten sallallahu alaihi wasallam. De gav alt. De gav deres liv. De gav alt, hvad de ejede for den her mand. Og alligevel lod de profeten sallallahu alaihi wasallam ligge, mens de beskæftigede sig med at udnævne og udpege en ny khalif. Og så er der dem, der vil sige til mig og dig, lad tiden ligge indtil den er moden. Wala hawla wala quwwata illa billah aliyyil azim. Tror I, at det var for sjov, at de prioriterede, som de gjorde? At de altid sørgede for, at der var en khalif i blandt muslimerne? Hvordan kan den her snak så finde vej til et sundt intellekt og et rent hjerte? Tiden er ikke til khilafa. Jeres fjender bliver mere og mere desperate i deres kamp mod islam. Hvad har ændret sig, siden man lige pludselig begynder at forbyde, at Hizb ut-Tahrir må holde konferencer i Nørrebrohallen og andre lokaler? Hvad tror I har ændret sig, siden man gør ting nu, man aldrig nogensinde ville gøre før? Ja, Jamar, det her er ikke en kamp mod en bestemt gruppe. Det er ikke en kamp mod en bestemt moské eller bestemte personer. Det her er en kamp mod islam. Det er ikke en kamp mod niqab. Det er ikke en kamp mod Grimhøj. Det er ikke en kamp mod Hizb ut-Tahrir. Det er en kamp mod islam, selve islam. Når man kører hets og kamp mod enhver organisation, enhver moské, et hvert individ, der ikke vil lægge afstand til de mest grundlæggende ting i islam, så kan ingen længere sige, at der ikke er en kamp i gang mod islam. Islam står tilbage som det eneste alternativ til verdensordenen i dag. Den verdensorden, der har henlagt verden til en tilstand af kaos, undertrykkelse og anarki. De stærke træder og tramper på de svage. Millioner og atter millioner lever uden sikkerhed på randen af fattigdom og sygdom, som kunne behandles så nemt som ingenting.
Og hvis dig, der sidder derude og lytter, tror, at du ikke har et ansvar, tror, at du ikke er forpligtet til at være en del af det, der foregår lige nu, så tager du fejl. Så tager du grueligt fejl. Du er muslim. Du kan ikke være en passiv tilskuer. Du har valgt side. Lad være med at tro på det, som shaitan kaster ind i dit øre. Du kan alligevel ikke gøre en forskel. Bare glem det. Vi kan alle sammen gøre en forskel. Selv hvis den forskel er så lille, at intet menneskeligt øje kan se den, så ser Allah den. Ibrahim alaihi salam, han blev kastet ind i ilden af dem, der bekæmpede Allahs budskab. De byggede et bål, der var så stort, at intet var set mage. Små fugle og insekter prøvede at flyve henover og kaste vand på det her bål. Og nogen kommenterer det her ved at sige, det er ikke fordi, de troede, de kunne slukke ilden, men de ønskede at vise Allah, at de havde valgt side. De havde valgt side i kampen mellem islam og kufr. Skal vi da ikke vælge side? Skal vi da være passive, som om intet sker, mens Allah har givet jer islam, mens Allah har givet jer Koran? Wallahi al-azim. Intet andet end denne her islam vil give os liv i denne her dunya og det næste. Jeg vil afslutte med en beretning, som I finder i Imam Ahmads samling. En beretning fra Abdurrahman bin Jubair, som sagde, at hans far sagde, en dag sad vi med Miqdad ibn al-Aswad, radiyallahu anhu. Og en mand kom forbi og sagde, hvor heldig er dine to øjne ikke? De har set Allahs sendebud, sallallahu alaihi wasallam. Jeg vil ønske, at jeg havde set som dig. Jeg vil ønske, at jeg havde været vidne over det, som du har været vidne over. Så fortæller Abdurrahman, at Miqdad blev vred. Han blev vred over det her. Og Abdurrahman siger, at jeg blev overrasket, fordi manden sagde ikke noget dårligt efter min mening. Men så forstod jeg, fordi Miqdad sagde til manden, hvad får dig til at ønske at være et andet sted, end det Allah har valgt for dig? Hvad får dig til at ønske en anden tid, end den Allah har valgt for dig? For uden at du ikke ved, hvordan du havde handlet, hvis du havde set og vidnet. Ved Allah, der var mange mennesker, som så og vidnede Allahs sendebud, men som stadig vil blive trukket i deres næser og kastet i helvede, fordi de svarede ikke på kaldet. De kom ikke, når Allahs sendebud kaldte dem til at arbejde for islam. Mine brødre, hvis I ikke vil arbejde for islam i dag, så lad være med at lyve for jer selv og sige, hvis vi havde levet på profeten sallallahu alaihi wasallams tid, så havde vi gjort det, og vi havde gjort det, og vi havde gjort det. Hvis vi havde levet på profeten sallallahu alaihi wasallams tid, så havde vi let efter de samme undskyldninger, som vi bruger i dag. Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte os mod at være dem, som svigter den her umma. بدأت خطبتي اليوم بكلمات عن الموت فالموت حق لا محالة. أمامنا يوم عظيم، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. نحن نعيش في زمن تصادم بين الإسلام والكفر، بين الحق والباطل. لا يكفي أن نأتي إلى المسجد مرة واحدة في الأسبوع ثم نعود إلى بيوتنا ونشهد على شاشة التلفاز ما يحصل في العالم، كأننا ليس جزء من أمة محمد، كأن ليس لنا دور. الكبير والصغير كلنا لدينا مسؤولية. علينا أن نقدم قدر ما نستطيع ولو بعمل قليل في عيون الناس. لكنه قد يكون كبير عند الله، كما فعلت الحشرة أيام إبراهيم عليه السلام عندما حاولوا أن يطفئوا النار ليظهروا أنهم مع إبراهيم عليه السلام، وإن كانوا لا يستطيعون إطفاؤها لكنهم حاولوا بكل طاقة. وفي النهاية جاء نصر الله أو جاء نصر من عند الله. وهكذا سنة الله يا جماعة، فقوموا لنصرة هذا الدين بكل طاقة. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت.
اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليه من قول وعمل، ونعوذ بك اللهم من نار وما قرب إليه من قول وعمل. اللهم اجعلنا من أهل الجنة ولا تجعلنا من أهل النار. اللهم انصر الإسلام وعز المسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعدائك وأعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم انصر الإسلام في كل مكان، اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم عليك بالغرب المستعمر، اللهم لا تحقق لهم غاية ولا ترفع لهم راية واجعلهم إبرة وآية. اللهم عليك بالظالمين، اللهم عليك بحكام المسلمين، اللهم إنهم طغوا في البلاد وأكثروا فيها الفساد، اللهم صب عليهم صوت عذاب. اللهم إنا نسألك خلافة راشدة على منهاج النبوة تعز بها الإسلام والمسلمين وتضل بها الكفر والمشركين يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.